Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 9 af Journeyman. Jeg sidder lige med lidt varmt at drikke. Jeg har stadig bøvet med halsen. Vi henter nye spillere. Og det bliver interessant. Jeg henter de to angriber, som jeg snakkede om sidste gang. Lloyd Marshfield er kommet til klubben. Det blev vores primære angriber. Så hentede Philip Calais, portugiseren. Og så er de rykket lidt ud i truppen, der er lige nogen, der bliver rykket lidt ned, og så videre. Og Lifumpa er kommet tilbage fra en skade. Vi har haft en god lang pause nu. Aaron Williams er blevet rykket ned på U19. Han er jo skadet PT, så ham vil jeg lige af med. Han tror jeg ikke, vi kan regne med at komme tilbage igen overhovedet i hans karriere. Så han er vist færdig. Så det vi arbejder hen mod, det er, at vi skal have en ny angriber. Og jeg har hentet en ung, ny Philip Calais. Han er faktisk 19 i afslutningen. Det synes jeg egentlig er okay. Så jeg er meget, meget spændt på at se, hvordan han, hvordan han udvikler sig. Ja. I dag der skal vi spille mod nummer 3 i ligaen. Carrefour. Jeg ved ikke, hvordan man udtager det. Det er som Hughes' moderklub, det der han har lejet fra, så han kan ikke spille mod dem. Så vi får ham ikke se her i første kamp. Men jeg tænker bare, at vi smider den 17-årige ind for løverne, og så prøver vi at se, hvordan det går. Det kan godt være, var det ikke Robles, der scorede sidste kamp? Jo. Det kunne være, at vi skulle starte med ham ind. Vi ser lige på det. Chris Dunn, vores gode målmand. Ryan Sears, Murphy, Sutton, Vensterbak, Nathan Craig, tror jeg det bliver, Jake Walker som defensiv, George Hughes, Vial. Nu må man sige, kantspillerne, de fejler ikke noget længere i hvert fald. Angriber. Vi kunne også sætte Adam Wilson ind, som jeg har lavet. Eller Lewis Robles. Jeg tror, vi går med Adam Wilson, faktisk. Det... det tænker jeg udenbart, det er bedst. Sådan der. Jeg synes, det der udskiftningsværk, det er svært, fordi vi har... Luke Owen. Nu har vi jo Calais. Det kan være, han Owen, der han skal ned igen. Han skal i hvert fald træne noget andet. Jeg kan godt tænke mig, at han blev trænet som... Han er op som... Venstre. Mit band. Det er det, han bliver trænet nu. Det er fint. Og så tror jeg faktisk, at vi rykker ham ned igen. Vi kan altid have ham op, hvis vi har brug for ham. Så... Det bliver holdt til den her kamp. Mod... Nummer 3 i ligaen. Vi skal lige tjekke op på dødboldtager. Om der er noget, vi skal lave om. Hjørnespark. Det ser vist fint ud. Der er ikke nogen af de nye, der rigtig kan så meget der. Straffespark. Der skal ham den nye af flænd. Nathan Craig som nummer 2. Craig Williams ser meget der. Og Philip Calais, og ham der. Så der. Så har vi styr på straffespark. Så. Rekruttering. Vi er godt i gang med at kigge efter nye spillere. Vi har mange kontrakter, der udløber. Det er stort set alle. Og vi kan ikke forlænge med dem endnu. Og det tror jeg nok gør, at vi ikke er overlevet osv. De vil nok lige tiden anden, før vi får lov til at forlænge kontrakter til mere end
6 måneder, 7 måneder, eller hvor meget det nu er. Nå, der er noget indkomstskat. Der blev ændret. Indkomst over 1,29 millioner. Der blev beskattet med 45% af personalet. Der tror jeg ikke, vi kommer op og tjene nogle penge der. Han er ikke helt klar nu. Med Vande. Jeg har brug for ham i den her kamp. Vi må skifte mod pausen så, hvis det går helt galt. Jeg har simpelthen brug for ham. Det har jeg virkelig. Han lejede en kanadisk klub, åbenbart. HFX et eller andet. Canadian. For jeg prøvede lige at se, om jeg kunne købe ham. Det kunne jeg ikke. Han er meget værd, faktisk. Så er han faktisk en rigtig, rigtig værdifuld spiller. Så håber det er en leje, vi måske kunne forlænge, når vi når dertil. Uha. Hvis vi vinder i dag, kan vi faktisk rykke lidt op. Vi rykker alle lige placeringen op nu. Vi kan komme op på 6. pladsen, hvis vi vinder. Hvis Alvarez, de fejler lidt. Vi skal også selv vinde, selvfølgelig. Der sker ikke meget i den her kamp. Det er jeg ikke vildt med. Jeg tænker måske også nu, at vi har gjort det fint. Kan det godt kan det blive? Wilson. I wonder. Sears. Done. Godt taget. Ja. Det er ikke fordi, det var helt skidt, men det var ikke helt godt. Jeg tænker godt, at vi kan være tilfredse, som det ser ud lige nu. Kom så. Frem med den. Jeg skal også holde med vores kantspiller, om han bliver skadet, eller han får nogle slag. Han er ikke helt klar, jo. Wilson. Åh, han skyder, han scorer. Adam Wilson. Sådan. Mavande, som... Ja. Mavande ryger ud, Adam Wilson ned på højkanten, og så sætter vi den nye portugiser ind, som angriber. Jeg ved godt, det virker lidt mærkeligt lige nu at gøre, men jeg skal simpelthen spare på ham der. Mavande. Mavande. Ja, der sker ikke meget. Hvad gør vi her? Ny midterforsvar ind. Midtbanen, John Shields. Jimmy Vann, han er frustreret over min feedback. Det skal han ikke være. Hold rost dem lidt nu. Og hvad kommer til at skille dem ud, det ved jeg ikke. Tror jeg ikke. Pyt med. Sådan der. 1-0, mand. Vi er i gang med noget stort lige nu. Jeg kan mærke det. Det er eddermame vigtigt, det her. Det er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt. Jeg kan mærke, at det her, det bliver godt. Point. Jeg har ikke så mange kampe igen.
okay. Det er spændende her. Jeg synes, at det er dejligt at få lidt medvind for en gang skyld. Jeg skal se, om vi kan få en... vi kan ikke få, hvad hedder det... noget kontrakt? Nej, ikke noget kontrakt. Hvad hedder det? Jeg vil gerne have en trænerbevis. Er bestyrelsen tilfreds med mig? C+. Jeg håber det nok. Nuværende sæson har de været med i... De har været med i Conference League i år. Det skal vi dem også være. Vi skal også med i Conference League. Det skal jeg da. Det kunne da være sjovt. Nå. Endnu en kamp. Endnu en sejr. Det er dejligt. Vi er på vej mod top 6. Næste kamp. Havers Fort West Country. County. Yes. Det var det, jeg sagde. Yes. Vi ses lige om lidt til endnu en kamp. Godt. Så er vi klar igen. Vel, han kan ikke spille en kamp. Det må hans udlejede, eller klub, han er udlejet fra, hedder det. Tænker Walk... Der vi mangler lidt, det er på den centrale midtbane. En af Marius Hughes, han var faktisk eller at indtil jeg skulle angribe mig. Han er nødt til at blive på midtbanen nu. I den her kamp. Da vi ikke har andre alternativer, desværre. Det gør jeg også. Wilson, han blev op i angrebet igen. Han spiller en fin kamp sidste gang. Så er der også unge. Keelan Willits. Og så en talent. Han er også en spændende spiller. Sådan. Nej, men sådan gør det også godt. Sådan har der lige været bud efter fra nogle af holdene i League 2, tror jeg det var. Der var en hold dernede, der gamle her. Prøv at skrive kontrakt med ham. Så han er... Det er god målstok i forhold til, hvor vi måske kan lege, at han spiller fremadrettet. Det kunne være i England. Derfor tænker jeg egentlig også måske, at vi skulle have den engelske liga koblet på. Og det kan jo lige vise jer, hvordan det foregår. Jeg kan ikke huske, om vi har en engelsk liga. Det har vi ikke. Vi går på tilføje liga. Det kommer selvfølgelig til at kræve lidt mere af min computer, at vi skal have de engelske liga med. Det kan jo være, at vi skal til at fjerne nogle liga. Jeg vil godt have det svenske noget. Dem vil jeg gerne have væk. Gå og fjerne liga i Skotland. Rumænske 3. liga, pøs vi nok heller ikke. Irland. Lidt fra Norge. Kan vi også fjerne. Letland. Det er ikke lige en mulighed for at løbe, tror jeg. Det ser faktisk okay ud sådan her. Er der nogle andre interessante ligaer, måske kan begynde at overveje. Belgien. Nu skal jeg passe på, hvad jeg gør her. Hold nu op. Spanien. Kan vi tage alle ligaer med fra Spanien? Det kunne også være sjovt. Spørgsmålet er, om vi skal udvide til, at vi skulle prøve at køre noget kontinentalt. Altså, vi tager ud i verden på et tidspunkt. Det kunne være sjovt at prøve. Kom til nogle fjerne destinationer. Det kan vi skrive om i kommentaren, om vi skulle måske prøve noget kontinentalt, altså hvor vi tager til Nordamerika, for eksempel MLS. Det kunne være noget, når vi endelig har formået at vinde det hele, så skal vi til at vinde de store Champions League trofæer rundt i verden. I don't know. Det kunne i hvert fald være sjovt at prøve noget nyt, når vi kommer så langt. Nu skal vi lige... Vi er stadigvæk på et meget, meget tidligt stadie.
Ja. Haverford West. Nummer 4. Men så er det, kan vi rykke os en del skridt nærmere toppen. Hvor vi hører til. Marsh Hughes. Jeg håber, han kan komme ind og gøre noget. En forskel for os. Det kunne være dejligt. Vi har brug for, ham. En her trup. Det er på hjemmebane. Vi skal. Der skal være sejr. Der skal være. Har vi sind. Jeg har simpelthen sådan en god steam. Bare vigtigt for at bygge videre på den der steam nu. Steam. Ikke steam. Godt. Et nederlag vil faktisk være forfærdeligt. Kom så. Men det er jo faktisk sådan slutminutterne, vi gør det bedste. Altså sådan, også i første halvleg. Det er slutningen af første halvleg, vi... Okay. Straffe. Done. Sorry. Undskyld, jeg skal nok ikke lade mig klappe. Det blev lidt højt i lyden. Men vigtigt. Vi gør det store helt godt. Vi dominerer jo faktisk noget af kampen her. Måske ikke helt. Uafgjort, det er også okay. Kom så. Sker ikke meget lige nu, synes jeg, men okay. Udskiftninger. Sådan skal ud. Han er været træt. Wilson er på højkanten. Jeg sætter Hughes op i angrebet nu. Robles på venstre kant. Det er ikke fordi, det er jo ikke noget, der gør os stærkere på nogen som helst måde. Men vi har simpelthen ikke, vi har ikke andet. Oj, det var skidt. Det var skidt. Okay, vi sætter den unge mand ind. Vi satser lidt. Altså, 1-1 eller 0-0 mod der var nummer 4, det er også okay. Men jeg synes godt, vi kan gå over efter den. Det var færdigt, hvis vi kom foran nu. Ja. 0-0. Det er okay. Det måske ikke lige det resultat, jeg havde håbet på, vel? Men vi har også ramt af lidt skader lidt. Eller det er vi jo ikke, men det er ikke det, vi håber på, men jeg synes faktisk, vi redder straffe. Det er vigtigt, og målmanden spiller faktisk en sindssygt god kamp. Det er faktisk ham, der redder os i den her kamp. Resten var jo ikke noget at råbe hurra for. Jeg er også spændt på, om ham Hughes, der han dør til noget. Det må vi se. Hvordan det spænder af. To kampe. 3-4 point. Vi er stadig nummer 6. Det er faktisk okay.
Jeg vælger nu at spille i hvert fald et par kampe. Det kan være, det bliver tre næste kampe, jeg spiller nu selv. Og så kommer jeg tilbage til to sidste kampe, inden det deler over. Og så må vi se, om jeg har fået gang i nogle spillere, om der er sket noget nyt. Vi har ikke reservemæssigt, der har vi godt nok ikke meget at skyde med. Det har vi bare ikke. Første års, altså start 11'eren er egentlig okay. Det er okay. Men der er godt nok noget udviklet på endnu. Vi skal nok komme i top 6, det er jeg ikke i tvivl om. Hvis vi ikke gør, så kommer vi i hvert fald i toppen af bunden, altså nummer 7. Og det kan jo faktisk også være, hvis det gør det ligesom i Danmark, så giver det jo en mulighed for at spille noget playoff op. Om, lige prøve at se, runder? Nej. Hvad er der? Ja, playoff. Det gør faktisk alle. 7, 6, 5 og 4 skal spille playoff om europæiske pladser. Se, det burde man jo indføre i Danmark faktisk, det der. Det var faktisk smart. Hvis vi kommer top 6, så er vi sikkert i hvert fald playoff som minimum. Det kunne være fedt. Nå. Der er lang vej nu. Tusind tak, fordi I så med. Det var fedt. Resultat-wise kunne det nok godt have været lidt bedre, men det skal nok gå. Tak for nu. Vi ses. Hej hej.